GG derude. Good game. NP. No problem. Yeah, bloggen! Jeg sidder her sammen med Hamid og Nej. Hej med jer derude. Og ved I hvad? Det er de helt store gambler. Player. Eller hvad kalder man det? Gamer. Gamer. Ja, det kan vi sige. Super gamer. Ja, nemlig. Og hvad er det for et spil, Nej, du spiller? Jeg spiller meget CSGO og League of Legends. Okay, hvad går det ud på? Det ene spil, det går ud på at dræbe hinanden. Det gør de begge selvfølgelig, men... Det lyder lidt voldeligt. Ja, det er det også. Okay. Ja, ja. Jamen altså, det er super fedt. Er du god til det? Ja, stille og roligt. Stille og roligt? Jamen altså, hvis du nu skal sådan sige, hvad altså dit niveau i forhold til de helt professionelle. Hvor ligger du henne? Altså, hvad skala fra 1 til 10? Nok en... 10 er det højeste. Stabil 8. En stabil? Så er du ret god. Ja. Hold da op. Jamen altså, så skal vi over til Hamid. Mm. Hamid, hvad er det for spil, du spiller? Er det det samme spil? Jeg spiller faktisk mere League of Legends, så spiller jeg meget FIFA. Okay. Ja, det er det. Og igen, dit niveau, nu skal jeg lige høre, altså, hvad går de her spil ud på? Det her, altså League of Legends, det går ud på, at det er sådan et taktisk spil, et strategisk spil, ja. Hvor man er fem sammen, så skal man faktisk hen og ødelægge hinandens nexusfelt, altså hinandens base, er det ikke det? Jo. Så vinder man sammen, så det handler meget, at man er sammen, fem personer, okay. Så skal man spille sammen. Ja. Og dit niveau fra 1 til 10, det må være 4. 4? Ja. Brormand. Jamen altså, så har vi jo... Kun 4, brormand. Så har vi jo... Nej, han er jo så... Ikke League of Legends. Han er jo så dobbelt så god, så kan jeg så forstå. Ja, jeg er professionel. Ja, ja. Du er professionel. Men i FIFA, der er meget bedre. Ja, der kan man nå. Jeg tror, der ligger jeg måske på 7-8. Hold op. Ja. Og det er da ikke ringe. Nej, det er det. Okay. Jeg ligger på en 2. Hvor meget, altså... Stabil tor derude. Stabil tor, okay. Jeg ved, at mange af jer, der kommer til at hate mig nu, fordi FIFA, det er et sport for jer alle sammen derude. Okay. Altså, nej, hvor mange år har du spillet? Du er en ung gut på 17 år. Måske 4 år. 4 år? Og hvor mange, bruger du timervis, hvad der er på at spille, eller hvad? Nej. Da jeg begyndte, der brugte jeg måske sådan 8 timer. Og det er jo det, man jo hele dagen jo nærmest. Ja, hele natten. Mener du nok. Okay, så er du i hvert fald slet ikke udhvilet om morgenen? Nej. Når du skal i skole og sådan noget? Nej, det er lige meget. Det er lige meget? Okay. Så har du ikke lært så meget der, fordi du var så træt, du faldt søvn hele tiden? Nej, jeg spilte også i skolen. Okay. Hvad med dig, Hamid? Er det samme med dig, eller hvad? Har du også bare siddet og gamet? Ja, jeg har faktisk gamet 8 timer hver dag, eller hvad? Nej. Nå. Det har jeg faktisk ikke. Nå. Jeg kan godt finde på at game 2 timer. 2 timer? Sådan på en dag. Okay. Så måske 5 timer nogle gange, når jeg keder mig. Ja. Så, Det lyder bedre, det der. Ja. Okay. Hvis nu, at, hvis nu I fik lov, og I slet ikke skulle tænke på noget i løbet af en dag, I kunne bare gøre lige sådan et pas her. Hvor mange timer ville I så sidde og spille? I skulle slet ikke tænke på noget som helst af de praktiske ting i livet, og I skulle passe det og det og det. Mm. Hvis I bare fik lov at fyre den af, hvor lang tid ville I så sidde og spille hver dag, tror I? Skal jeg starte nu? Ja. Jeg tænker, at 5 timer. 5 timer? Fordi at man kan også blive træt af spillet. Og det kan man godt. Ja, det kan man godt. Man kan godt blive, så er det samme hele tiden. Så er det godt at holde nogle pauser. Okay. Imellem. Okay. Så jeg tænker 5 timer. Og hvad siger du? Mig, jeg spiller ikke så meget længere. Måske hvis jeg begyndte igen, så måske de der 10 timer stod, ikke? 10 timer? Ja. Det er altså også meget, det er. Ja. Men så spiller jeg heller ikke hver dag. Nej, okay. Ja. Ej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Hvad har I investeret i? Altså af computer, hvad har I egentlig? Altså hvad har du, Hamid? Du har brugt mange penge på en computer, ved jeg. Jeg har i hvert fald... Jeg havde en MM Vision, ja? Som jeg brugte, jeg ved ikke, 10.000 for. Men så solgte jeg den til min far, okay. Fordi jeg skulle starte på studiet, så jeg købte en helt ny Mac. Ja, den var dyr. Ja, den var lidt dyr. Hvad kostede den? 25.000. 25.000? Oh shit, man. Det var mange penge. Ja. Nå. Hvad med dig, Nej? Jeg ved det sgu ikke. Altså, hvad har du? Jeg har en Stationer, den er solgt. Så har jeg en Gamer MacBook MSI, som I nok kender til derude. Mm. Ja. Den er også solgt. Jeg har kun PlayStation 4 tilbage. Okay. Så spiller jeg bare på min Acer.
Okay. Lige reflection, så det virker ja. Fint. Altså hvis vi skulle gå til rigtig tilbage i tiden, til helt til dengang jeg var ung. Ja. Jeg var jo også lidt af en gambler, eller en gamer dengang. Ja. Men det var bip-bip-spil. Ja. Ved I overhovedet, hvad bip-bip-spil er? Bip-bip-spil, at må det være... Altså i det der spillehaller, hvor man spillede? Ja, det var det også. Det var det også. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Spillehaller, altså, ja. Ja, altså spillehaller, der kommer ind, og så står de store spil der, ikke også? Mm. Men bip-bip-spil, ja, det var måske bedre. Mm. Det var, at det er sådan nogle små nogen, du kunne købe. Mm. Og der er jo altså kun ét spil i sådan en. Ja, ja. Altså du kunne ikke skifte spil. Lille skærm. Ja, lille skærm. Og du kunne også få en dobbelt spil, for eksempel som Donkey Kong, hvis der er nogen af jer derude, der kan huske den. Det var med dobbelt skærm, ikke? Det var den der abe, der skulle gå op af de der, du ved, og så kunne man komme helt op til toppen, ikke? Altså det var sådan nogle spil, som jeg spillede rigtig meget. Og så kunne man også få nogle lidt større nogen, som sådan nogle ostespil, som du skal spise. Det er en pukmonster, hedder det. Det kan jeg godt huske. Ja, ostespil. Den hedder noget andet. Ostespil. Mig ostespil. Ja, rap, hvad hedder den nu? Nå, den der. Hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg har aldrig hørt ostespil mere. Nej, det er også et gammelt udtryk, kan man så sige. Ja, men det var sådan, at jeg spillede rigtig meget, og jeg brugte alle mine lommepenge på det der. Jeg købte så mange. Det var sådan lige før, jeg havde min helt egen lille spillehal til sidst. Ja. Og så var det sådan, at de unge, de kom fra byen her, og så kunne de betale 25 for et spil. Og så kunne jeg købe en nyt spil en gang imellem. Så jeg tror, jeg startede først med at spille Tekken. Jeg ved ikke, om du spillede det på det tidspunkt også. Nej. Tekken. Nej. Sådan, hvor man spiller en mod hinanden, så skal man teste hinanden. Nå, nej. Så har du ikke spillet Tekken? Nej. Okay. Men okay. I kender godt Tekken derude. Ja, altså, jeg er unge derude, I kender det selvfølgelig, altså, jeg kender det jo ikke, men jeg er jo også sådan lige, noget ældre end jeg to. 17, 26 og 49, hvis det ellers kan lade sig gøre. Nå. Bare med det rim, som det plejer. Tre generationer. Yes, det kan man godt sige, så var det jo også det der med, at jeg kan huske, der var sådan et spil med en Ferrari. Og så skulle man køre igennem nogle baner. Ferrari, ja. Ja, og det var sådan en åben Ferrari Cabriolet. Og den skulle jeg køre igennem alle mulige baner. Og jeg kan huske, den stod hernede i en spillehal hernede, ikke? Og så putter man en mønt i, hver gang man skulle spille. Og jeg blev så god til den, så jeg kunne køre hele banen ud, stort set hver gang. Og jeg lå bare top på den altid. Og jeg irriterede alle de der unge mennesker dernede, for de kunne slet ikke nå mig til sokkerholderen med det der. Jeg kan ikke følge med dig. Nej, det kunne de ikke. Altså, jeg var simpelthen profit lige når du spillede der, ikke? Det var helt vildt fedt. Jo, derude, super gamer her. Naja Hamid. Yes. Hvad er det for en følelse, I sidder med, når I sidder og gamer? Adrenalin. Man bliver sur. Du ved, bliver stresset. Ja, det er faktisk rigtigt. Når ens teamskammerater ikke gør det, der bliver lort, det gør også. Og så taber man på det. Ja. Altså får I afreageret? Ja. Altså hvis der er noget, I er sure over, kan I finde på at sætte det hen og spille, udelukkende fordi I er sure? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Har I det bedre bagefter? Nej. Har I det bedre bagefter? Jeg har det bedre efter, at jeg klasker mus ned på bordet på gangen. Nej, det kan jeg ikke. Sådan noget gør jeg ikke. Fordi jeg ved, så ved jeg... Den døde mus. Okay. Men hvad så med, lad os nu sige, I godt humør? Og I sætter ind og gamer. Kan det så nå til det modsatte, hvor I faktisk starter med at være godt humør, og så fordi I ikke spiller så godt, så bliver I faktisk mega sure resten af dagen? Ja, faktisk. Ja. Det kan I godt. Ja. Altså, men det er ikke vores skyld. Nå, nej, det er det. Vi bliver sure på de andre. Ja. Altså, for eksempel, når jeg spiller FIFA med mine venner, så kan vi finde på at spille hele natten. Altså, vi starter klokken 9 til klokken 5 om morgenen. Så lang tid spiller vi, fordi vi skal tæske hinanden. Altså, det er altid, hvis jeg vinder, så skal den anden vinde også. Ja. Så det... Men er det, I spiller jo også mod nogen fra andre lande og sådan noget, over nettet? Ja, over nettet, det er League of Legends, det gør man. Ja. Okay. Det gør man. Og CSGO. Ja. Er det sjovt at altså, kommunikere også med dem samtidig med sådan noget? Ja, det kan man chatter med dem. Okay. Så ja. Har I fået deciderede venner på den måde? Altså sådan altså overfladisk, men alligevel er det en form for netvenner, hvis man kan sige det. Ja, der har vi. Jeg har faktisk nogle russere, har jeg fået. Russere? Ja. Okay. Ja. Yeah. Og det er ikke russer uden trusser, hva'? Okay. Han har lige så. Hvad med dig, nej? Hvor har du fået nogle game-venner herfra? Fra alle lande. Alle lande?
Ja. Det er faktisk ret mange. Nej, ikke alle lande. Altså, jeg har mødt mange fra Japan, USA og Mexico og okay. Sverige især. Er der nogen lande, der skiller sig ud, hvor vi siger, at de er altså ret proffe, når de spiller for de lande der? Rusland. Det er en af de lande. Er det nu? Nej, ikke lige nu. Nå. Du ved, hvis man bare logger ind og spiller, så er det mest russere, f.eks. CSGO, hvor de er helt crazy, når de kommer ind og dør flere gange, hvor de går amok over dem. Jamen russere, de er også ret aggressive, ikke det? Jo. Ja, de er jo vant til det der hårde overlevelse der, ikke? Ja, og så drikker de masser af vodka, mens de spiller. Det kommer ud af deres vandhæn. Ja, det kommer nærmest ud af vandet. Jeg tror, næsten aldrig drikker vand. Er det kun vodka? Jo, det tror jeg da. Jeg har ikke været i Rusland. Nej, det har jeg faktisk heller ikke. Nej. Men men ved I hvad? Har I mere her på falderæb? Jeg synes, det er vigtigt for de der gamere derude, de skal vide omkring det der med game. Ja, altså det er pisse dyrt. Pisse dyrt? Ja. Hvad altså, mener du med det? Du ved, hvis du skal investere i en rigtig god computer, ikke? Men de er ikke så dyrt, jeg har været engang. Er det det? Jo. Nå? Også nogle små børn som os. Okay, ikke små børn som mig, men du ved mindre. Ja. Som ikke tjener så meget. Ja, det er nok dyrt. Det er dyrt for dem her. Ja, okay. Ja, men jeg vil også sige sådan en som Hamid, der fyrer en bærbar af til 25.000. Mm. Ja, det må jeg indrømme. Det er faktisk rekorden indtil videre, jeg har hørt om. Men nå. Ja, men okay. Nå, men nej og Hamid, tusind tak, fordi I var med på min videoblog. Var så lidt. Nu er vi jo mere eller mindre alle sammen gamer. Ja. Okay, ha' det godt. Farvel. Hej. We'll be right back.